noget med sådan en myre, den kan løfte 19 gange sin egen vægt. Det passer sgu lige med et bacon-term per myre, mand. Så gider man ikke bare det. Skal der ikke være nogen her, der gider at spise med bruge penge på levende myrer, mand? Flere 100 kroner, mand. Der er ikke andet, man savner bare drengen fra Kejserens nye klæder, der bare ligesom rejser sig op inde på restaurant Noma, og bare peger på alle de rige svin og bare siger undskyld. Er I godt klar over, at I bare sidder og betaler røvmange penge for at spise noget, der er pisseklamt? Og det er bare fordi, nede i min børnehave, der plejer man altså at få penge for at spise ulækre ting, så I gør det helt forkert. Men grunden til, at jeg hørte de der myrer første gang, det var fordi, at de havde haft kokken, en af kokkene fra Noma, havde inde på B3, og så havde han taget nogle af de der myrer med ind, og så skulle ham der P3-verden smage på dem. De sad og sugede dem op med sugerør. Det var bare sådan at spise myrer, og det giver god mening. Det var pisse svært at gøre med kniv og gaffel. De sad og sugede dem op med sugerør, og jeg siger, at ham der P3-verden, i det sekund, han smager de der myrer, han eksploderer af glæde. Det var... Ej Gud! Ej, hvor er det sindssygt! Ej, de smager jo fuldstændig appelsin! Og ham der kom, han sagde, ja det er rigtigt, de smager appelsin. Er de fuldstændig vanvittige? Vi har ikke engang tilberedt dem eller noget. Det gør de fra naturens side af. Man ved slet ikke hvorfor. Det er derfor, man dømte de her myrer, orange myrer. Man har ingen anelse om, hvorfor man en eller anden underlig grund. Så smager de bare appelsin på 3 verden. Jeg sagde, de smager appelsin, det er så sindssygt. Øj, hvad det smager appelsin, det er så sindssygt, det smager appelsin. Jeg sad bare og tænkte, er appelsin? Det er kraftedeme med den smagsoplevelse til at retfærdiggøre at spise noget, der er så pisseklamt som levende myrer, mand. Hvad fanden laver du, hvis du er så glad for smagen af appelsin, så spis dig en appelsin, din idiot. Hvad er det, der går med noget her? Flere 100 kroner for levende myrer inde på restaurant Noma. Hvad koster et kilo appelsiner? 12 kroner i Fakta. Altså, så tænker jeg der om mennesker. Nå, var så dumt. Og man ved hvorfor, det er helt vildt mærkeligt. Af en eller anden underlig grund, så fra naturens side af, da de her myrer, de er begyndt at smage appelsin. Det er bare mærkeligt, man ved ikke hvorfor. Jeg ved sgu da godt hvorfor. Jeg ved da godt hvorfor, men jeg har da hørt efter biologiundervisning. Jeg har da set Discovery Channel. Jeg ved da godt hvorfor de der myrer, de smager appelsin. Det er det evolutionen, der har gjort sit arbejde. Det er der myrerne, der har fået en forsvarsmekanisme fra naturens side, og den er genial. Det er jo evolutionen, der har været genial, den har tænkt, okay, de her myrer er små, de er klamme, de er ret svære at fange, de mætter ikke særlig meget. Hvis de nu smager af præcis det samme som den her store, lækre, saftige frugt, så er der ingen, der på noget tidspunkt nogensinde kunne finde på at spise dem, men så har evolutionen bare ikke kunnet nå at tage højde for, hvor 100% retarderede mennesker, de bliver et velfærdssamfund. Det er det, der er sket i der, mand. Det er kraftedeme ikke okay. Jamen så, kan man ikke om den var ikke gået i Slagelse? Ej, det er sgu da for snedigt til. Er ikke? Så lige var nogen, der lige... Nå, vi er ikke i Slagelse. Det er en absurd. Rent faktisk så vildt nok have gået i Slagelse. Det vil den jo virkelig. Så kunne de sidde og bare slukke og myre i sig, mens de skyder efter de bøsser der. Ej, mand. Det er jo ikke så godt, når jeg står og laver et show om, hvor store idioter andre folk er. Jeg ikke ved, hvad for en by vi er i. Kan være enige om det? Det er ikke helt rutineret at lave som den eneste lyde og have så dårligt styr på geografi. Det var bare kaldt jammelhjern. Det er faktisk, det er mig, der har med jer. Det er rigtigt. Jeg sover sgu heller ikke om natten, mand. Eller også så er du ligesom os andre. Eller også er jeg ligesom andre. Det er det største kompliment, jeg har fået i dag. Hvad siger du? Vi holder sammen mod de der overfra. Vi holder sammen mod de der overfra. Det skal jeg godt lide. Det går kun fordi, det er inden for landets grænser, det går. Så noget indlandsracisme, det er fint nok. Jyderne, det er så ikke københavnerne, der er nogle svin. Det var ikke rigtig gået. De skulle skyde, sende venter. Men de har ikke lige sendt en krig, da den andre var mærke for noget. Kom den for sindssygt. Det var racisme inden for landet, det der. Det er aldrig nogensinde gået. De der afrikanere også, mand. Pløk hele tiden. De spiser jo myrer. De spiser myrer. Det er lidt noget andet. Det kan jeg godt se. Ej, for satan, mand. Men faktisk så vil jeg godt sige, at jeg tror sgu heller ikke, det er alle steder, vi er helt fat i den lange ende her i Jylland. Ved I hvad jeg så her den anden der, man kunne købe i Fakta? Man kunne købe instant oatmeal. Færdiglavet havregrød. Det eneste, du skulle, det var at tilsætte vand. Undskyld, er det ikke det, vi andre kalder havregryn? Altså, kom over! Jamen for satan, jeg tror virkelig ikke, man skal undervurdere, at vi bare bliver dummere og dummere. Det er helt... Jeg læste en nyhed den anden dag på nettet. Den er så dum, jeg er ikke engang sikker på, at jeg kan finde på noget, der er dummere. Vi har åbenbart store problemer med her i Danmark.